Velkommen til Lolland Falsters lokal-tv. Det her er TVM. Vi starter op med de lokale nyheder, hvor vi blandt andet skal rundt om Sydhavskoncerten, som blev afviklet på havnen i Nakskov i fredags. En masse kunstnere gæstede scenen, blandt andet den lokale Jimilian. Der blev turen en lille smule anderledes, end den plejer. Vi skal også forbi teateret i Nykøbing, hvor man fejrer revyens 110 års jubilæum i fredags. En masse gæsteskuespillere fra alle mulige andre revyer mødte op for at give et nummer. Og til sidst var der uddeling af hele 2 revyfliser og en overraskelse for Miki Ples og hans kone. Derefter skal vi med til afslutningen på Nysted Hajkutter Regatta. I onsdags stævnede en masse af de gamle skibe ud fra Nysted Havn for at sejle mod Rostock. I sin tid der startede Dansk Røde Kors i Havnegade. I Rødby Havn er Røde Kors butikken kommet godt på plads, efter de er flyttet fra de bygninger, hvor der nu skal bygges alt i markedet og hen hos bilforhandleren. Vi har også været forbi og filme ved det store Femern-byggeprojekt, hvor man er i fuld gang med at bygge de store betonstøbehaller. Det er der, man skal støbe de store rør, der skal sænkes ned på bunden og altså udgøre Femern-forbindelsen. Også byggeriet af det nye badehotel vest for Rødbyhavn, Hages Badehotel, er ved at tage form. I TVM-nyhederne kommer vi også et smut forbi tango-arrangementet, som forleden blev afholdt på den nye vinbåd Maritima i havnen i Nykøbing. Det er på det område, hvor der også er lavet pop-up-miljø på kajen, og der er der også jævnligt koncerter. Skal vi så ikke se her fra start? Skal fedt for livet? 2022 i Nykøbing Falster. Er I klar? 3, 2, 1. Værsgo. Lørdag og søndag løb stafet for livet af stablen på Atletikstadion i Nykøbing. TVM var med både ved starten og ved den store lysceremoni om aftenen lørdag, hvor der også blev holdt taler. Og det letter dit hjerte, det ved du også godt. Sidst i nyhederne besøger vi Lommelev Stumpe- og Krammermarked. Et meget lille marked, som bliver afholdt i byen Lommelev uden for Nørre Alslev. Vi taler med idémanden bag. Hovedformålet er, at folk kommer og får en hyggelig og sjov dag. Og vi får sådan, ligesom den gode gammeldags markedsstemning med de gamle forlystelser, og det er gamle ting, vi har her. Og det, man må aldrig nogensinde undervurdere det. Og dem, der tror, det bare er en næse og en hat, og så ind med dig og noget mærkeligt kropsråd, de tager gruelig fejl. Efter nyhederne besøger vi skuespiller Christine Yde. Hun har speciale i musicals og dans, og hun er med i Nykøbing Falster-revyen i år. Vi får et langt interview med hende, hvor vi også kan se klip fra dette års Nykøbing Falster-revy. Rigtig god fornøjelse. Det her er de lokale nyheder fra Lolland Falster, serveret af TVM. Og vi starter op i Nakskov. I torsdags var der stor koncert på havnen. Det var Radio Sydhavsøerne, som vendte tilbage til havnen efter et par års fravær. Hvor har jeg glædet mig til at sige det, jeg skal sige nu? Hvad så, Nakskov? Det var radioleder Anders Bonholt, der bød velkommen, og i løbet af dagen og aftenen kom der ca. 1.800 publikummer. Og der var et blandet program, primært rettet mod de unge mennesker. Ja, det er jo fantastisk, at det her endelig er. Endelig, det har jeg jo været før, men jeg bor jo i Nakskov, så jeg skulle ikke køre så langt. Så jeg synes, I skal lave lidt larm, som jeg siger. Klap rigtig godt, at den første, der kommer her, det er Alexander Oskar! Mange danske kunstnere havde fundet vejen forbi Nakskov Havn, blandt andet Bro og Barbara Moleko. Ja, beskid mig for, ja, beskid, skid,
Og da mørket var faldet på, optrådte den lokale Jamilian, som oprindeligt stammer fra Maribo. Han har i mellemtiden blandt andet vundet Vild med Dans, og nu var han altså tilbage i Nakskov og tog publikum med storm. Hallo! Du elsker at overdrive med ingenting, som du tror, og siger til mig, det hele sluttede af med en stor musikfest med DJ'en Hedegaard. Og så var der festfyrværkeri over havnen. På et senere tidspunkt vil TVM vise mere fra Radio Sydhavsøernes store koncert i Nakskov. Fredag aften gik det så løs i revyen i Nykøbing, for der skulle man nemlig fejre noget helt specielt. Jamen, vi har jo 110 års jubilæum i år, og i aften har vi lavet en helt speciel jubilæumsforestilling, som kun bliver spillet én gang. Og det vil sige, at der er nogle enkelte revynummer med fra i år, men ellers så er det udefra kommende revynummer og alle vores venner, som har sagt ja til at komme og sige tak til den her revy, som har betydet rigtig meget for dem alle sammen. På en eller anden måde har de været direktører, skuespillere, musikere og alt det. Det bliver ikke en revy på den måde. Det bliver sådan et show med nogen, der synger, nogen, der siger noget sjovt, og nogen, der gør noget andet, og så er der noget lidt taler ind imellem. Jeg tror, det bliver rigtig hyggeligt, faktisk. Det var skuespiller og tidligere direktør for Sønderborg-revyen, Leif Maibum, som skulle være konferencier og kæde det hele sammen. Og det gjorde han også med små festlige historier. For retværdens 100 års jubilæum, jeg skulle være konferencier, det var fantastisk. Jeg har aftalt et lille beløb for det også over i købet. Der var penge i det, John var lykkelig, hun skulle have en ny kjole. Se, for mit vedkommende er jeg jo ikke engang med på plakaten. Jeg er en overraskelse som start på forestillingen, hvor dronningen kommer ind. Tanker går i dag også til Færøerne og Grønland. Ib Schönberg, Arthur Jensen, vi kunne godt tage en lille brønding. Hvad skulle du sidde? Jamen, jeg har lovet at lave et nummer, med, som i virkeligheden er fra en Tivoli-revy for år tilbage. Det år, hvor Erik Balling instruerede, og hvor det var med Aarhus Broø og Søren Østergaard og mig og Søren Jottenhagen og Birgit Råberg. At det var ikke lige min dag i dag. Det skal du ikke være ked af. Samtidig løs den slags bedst hjemme hos en selv. Ja, tak. Forestillingen, som skulle markere Nykøbing som revyby i 110 år, var altså primært med gæsteskuespillere og med deres egne numre fra andre revyer og teatre. Jamen, publikum får besøg af en ældre herre, som er operaelsker og plejer at tage med sin hustru til Bayreuth. Men se, i år, der blev turen en lille smule anderledes end den plejer. Men jeg ved ikke, vi må være kommet op i en forkert bus. Fordi pludselig så befandt vi os sammen med 80 gymnasieelever. Vi har fået gode venner hernede, som vi stadigvæk ser, og det er jo 30 år siden, vi sagde ja, ikke? Så det er jo mange år, vi er kommet her og føler stadigvæk, at vi har sådan en lille plads i hjertet for Nykøbing Falster Revy. Og det er den første revy, vi ser hvert år. Altså, vi går ikke til revy, før vi har set revyen her. Det skal vi se. Den skal vi se. Jeg skal lave et nummer af Osvald Helmut, der hedder Den Sidste Bon. Flemming Krøll optrådte også, på trods af, at han har trukket sig lidt tilbage, efter han blev ramt af en blodprop. Er der sådan en egen stemning hernede i Café 5? Der er møgbeskidt på gulvet og en mærkelig udør. Og harmonikans toner synes man stadig, man kan høre. Der var også indslag fra selve dette års Nykøbing Falster Revue. For uden åbnings- og slutningsnummeret sang Rasmus Krogsgaard Oh Babe. Pluk et lamster til min brud. Oh babe, kom med en båd. Hej, jeg er en moden fyr på 58 med udstyret i orden. Og jeg søger en frisk ung pige på 25.
Efter en noget utraditionel revyforestilling, som varede næsten 3 timer, var det tid til at uddele priser. Årets revyflise skal uddeles af Mickey Plæs. Meget stor glæde at give årets revyflise 2022 til en trofast og meget loyal medarbejder, Johnny Milan. Johnny Milan har været bag scenen som tekniker både på Nykøbing Falster-revyen og flere andre teatre og revyer i Danmark. Og han modtog altså årets revyflise, som bliver lagt ned i den lille smøge ved siden af teatret, sammen med de mange andre fliser. Men der skulle faktisk uddeles endnu en flise. Og den gik til musiker Thomas Lund Madsen, som har spillet med i revyteatret i 20 år. Og så fik skuespillerne for dette års Nykøbing Falster Revue lov til at gå på scenen endnu en gang. Til allersidst med slutningsnummeret, hvor man hylder ABBA, som har lavet musik i 50 år. Men man var dog ikke helt færdig med at dele priser ud endnu, for Leif Maibo gik endnu en gang på scenen og skulle uddele en pris. Det er en pris, han selv har stiftet, som hedder Thorleif-prisen. Thorleif er en sjov person, som Leif Maibo har fremstillet mange gange i Sønderborg-revyen. Og man mødte ham også på Nykøbing Teater i fredags. Og hvem skal så have den her statuette, som bliver givet? Nå, hvor står du der? Der står simpelthen i fordansk, at man skal gives til nogen, som har gjort et særligt arbejde for den danske revy. Det kan være forfærdeligt, skuespillere, musikere, alle de teknikere, direktører osv. Og i år skal det gå til 2 personer, Mickey og Lone. Så revydirektørparet Lone og Mickey Plæs modtog altså også en pris, og det var Thorleif-prisen. Og dermed sluttede man denne fantastiske jubilæumsforestilling af. Og du kan allerede på onsdag se et længere indslag fra Nykøbing Falster-revyen, hvor vi taler med flere af gæsteskuespillerne og ser uddrag af deres numre. Nu skal vi have nogle korte nyheder. Og vi starter op i Nysted, hvor man i sidste uge afviklede Haikutter-festival. Hen over 4 dage med masser af fest på havnen og de helt specielle hajkutterskibe, som ikke har noget med hajer at gøre, andet end at de er udformet som en haj. I onsdags sejlede skibene så igen fra havnen for at komme videre til det store arrangement, der afholdes i Rostock i disse dage. Og det blev fejret med kanonsalutter. Nysted Haikutter Regatta blev velbesøgt i år på grund af det gode vejr. Der var musik i teltet på havnen, dans og masser af god stemning, og så kunne man komme ombord på de mange skibe. Festivalen vender forhåbentlig tilbage igen til næste år. På hovedgaden i Rødbyhavn rev man for et par måneder siden et par bygninger ned. Blandt andet der, hvor Røde Kors havde deres genbrugsbutik. Det er Aldi-markedet, som er ved at bygge deres nye supermarked, som skal åbne sidst på året. Heldigvis var der ny placering til Røde Kors-butikken i en del af den gamle autoforhandler, og vi mødte den daglige leder. I sin tid der startede Dansk Røde Kors i Havnegade allerede i 95. hvor vi flyttede til Havngade 58 den 7. august i 97. Så fik vi vores opsigelse på lejemålet derover sidste år lille juleaften, hvor vi skulle være ude 1. april, men det blev rykket, så vi først skulle være ude 1. maj. Så det var jo bare et arbejde med at finde lokaler, men så fik jeg kontakt med Jimmy, og så fik vi de her dejlige lokaler her på Færgevej nummer 17. Bilforhandleren, der blandt andet sælger Kia, er stadigvæk også på adressen, men har bare rykket sig lidt. Synge mine sange om række med min krop og ærligt talt, Mickey og alle de andre drenge her, hvor er I skide gode. Kan vi ikke lige give dem en hånd? Her ser vi klip fra sidste mandag på torvet i Nykøbing, hvor der var sommersang på torvet. Og der var det bakkesangerinderne, der gav den fuld gas. Et totalt fyldt torv hyggede sig med de traditionelle gamle sange fra Bakkens Hvile, og det var Mickey Plæs og hans revyorkester, som spillede. Og det er også revyen, der sammen med vores Nykøbing og Guldborgsund Kommune står bag arrangementerne. Og allerede her i aften har der igen været underholdning på torvet, og der var det med sangerne Stine og Martin.
Og så skal vi kigge lidt nærmere på det store byggeri ved Rødbyhavn, hvor man er ved at lave de store tunnelelementfabrikker. Nogle af fabrikshallerne er ved at være færdige, og de sidste de er ved at blive bygget i øjeblikket. Det er planen, at man fra i løbet af efteråret skal gå i gang med at støbe de store elementer, som bliver sejlet ud og sænket ned på havbunden. Hele tunnelprojektet er planlagt til at være færdig i 2029, men allerede nu snakkes der om, at der vil blive forsinkelser. Her ser vi en masse sponsvægge rammet ned. Det er der, hvor landanlægget skal være, hvor biler og tog altså kører ned i jorden og under Femern Bælt. Og på hele banestrækningen hen over Lolland er man også i fuld gang med at opgradere. Der har kun været et sæt skinner, og der skal være dobbeltskinner nu, så togene kan passere hinanden. Og det kan vi se her, hvor man er ved at lave jordvoldene og banegraven bredere, så der kan ligge to sæt skinner. Også vest for selve Rødbyhavn er man i fuld gang. Her er man ved at bygge et nyt badehotel. Det er Hages Hotel, som er et helt specielt projekt, hvor der bliver bygget mange enkelte bygninger, som alle står på pæle. Det er en helt ny byggemetode, som både er billigere og som betyder, at de ikke vil blive oversvømmet ved højvande. Nakskov Revyen er slut for i år, og man kan kigge tilbage på en forestillingsrække, hvor der måske ikke var helt så mange publikummer, som man havde håbet. Men man betegner det stadigvæk som en succes, og revydirektør Thomas Sølskov er også fortrøstningsfuld på, at der kommer revy til næste år. Nu har bestyrelsen bag revyen opgjort det til et underskud på 145.000, og det er trods alt ikke så slemt, som man havde frygtet. Så der er ingen fare for, at revyen går konkurs, men nu er man i gang med at skal finde de penge via sponsorer og investorer, så man kan få betalt alle sit. Og til næste år skulle man gerne være klar til endnu en Nakskov-revy. Fra på søndag den 21. august og frem til den 27. går det løs med den internationale gadeteaterfestival i Guldborgsund Kommune. Det er i Marieløst og primært i Nykøbing Centrum, at der vil være en hel stribe forestillinger. 7 dage med masser af gadeteater rundt omkring i gågaden og på torvet og på Marieløst Torv. TVM vil selvfølgelig også være med på pletten, og du vil i de kommende uger kunne se meget mere fra den kommende gadeteaterfestival. Høsten er i fuld gang og kører faktisk på de sidste omdrejninger. Det har været kapløb med tiden, for indtil videre har det jo været godt vejr. Nu er der varslet tordenbyger i de kommende dage, og landmændene håber, at de kan nå at få det meste af kornen i hus, så de ikke skal hen og tørre kornet efterfølgende. Det ser ud til at blive en fantastisk god høst i år. Her ser vi billeder af høstarbejdet uden for Holeby. Og nu skal vi med til tango på vinbåden Maritima. Det var et arrangement, som var kommet i stand med flere aktører, blandt andet Nykøbing Falster Turistforening og selvfølgelig også Jes Jonik, som ejer vinbåden sammen med en masse investorer. Og uden for båden har der også været masser af aktivitet i det gode vejr. Der er jævnligt koncerter på det pop-up-område, som er lavet med caféer, sand og masser af stemning på det gamle industriområde ved havnen. Og forleden kunne man opleve Rasmus Nør med sit band spille. Vi fortsætter TVM-nyt med et indslag fra Nykøbing. På atletikstadion blev der i lørdags og søndags afholdt stafet for livet. En person kan gøre en forskel. Det er den amerikanske læge Gordy Glatt et levende bevis på. I 1985 så startede han stafet for livet. Og i dag deltager over 5 millioner mennesker om året i stafet for livet på verdensplan. Hej. Og velkommen til Danmarks største Stafet for Livet. Stafet for Livet er en organisation, bakket op af Kræftens Bekæmpelse, og formålet er også at samle penge ind til kræftramte. Og den lokale borgmester fra Guldborgsund Kommune, Simon Hansen, holdt åbningstalen. Jeg er helt sikker på, at der bliver både tid og rum til nogle gode og rørende samtaler, men at der også bliver plads til hygge og godt samvær og
Jeg så herovre, kunne man købe fadøl, og solen skinner ret meget, så det kan måske være en god idé at sørge for at have styr på væskebalancen. Skal vi så ikke se at få startet stafet for livet 2022 i Nykøbing Falster? Er I klar? 3, 2, 1, værsgo. Og så var starten gået til de mange hold, der havde tilmeldt sig. De skulle på skift gå i 24 timer rundt på atletikstadion og dermed skaffe penge til Kræftens Bekæmpelse. Pengene kommer fra en masse sponsorer, som altså støtter det gode formål. Mange lokale sponsorerede også arrangementet ved at optræde gratis, og TVM var også med om aftenen, hvor vi stod for video til storskærm i forbindelse med lysceremoni og talerne. For de løber så fint på din kind nu, og det letter dit hjerte, det ved du også godt. Du er gået i sort, du ser livet af lort. Du kan sove i tusind år, jeg er her, når du vågner. Og hvis det ikke er i den nære livscirkel, så skal man ikke bevæge sig langt ud fra den for at kunne møde nogen, som enten kæmper, sørger, er patient eller pårørende. Jeg har selv været pårørende til flere fightere. Jeg er også siden blevet sørgende. Ja, det der har samlet os her i dag er måske i første omgang sygdommen, men egentlig er det jo noget helt andet, nemlig håbet. Det lysende håb. Det trøstende håb. Det var sognepræst Anders Martin Lauridsen fra Sydfalster, som var gæstetaler ved dette års stafet for livet. Samtidig med han talte, blev der tændt en masse lysposer, alle med navne på personer, som han har mistet til kræften. På et senere tidspunkt kan du se mere fra Stafet for Livet og også høre hele talen. Lørdag og søndag var der travlhed i den lille by Lommelev uden for Nørre Alslev på Falster. Der var nemlig Lommelev Stumpe- og Krammermarked, og det er et ganske lille marked i forhold til andre store og kendte krammermarkeder. Men i år er det vokset sig større. Man har blandt andet købt gamle tivoli-forlystelser, og så var der også musikalsk underholdning. Vi mødte arrangøren bag markedet. Og det har jo stået på i mange år. Hvor lang tid? 11 år. 4 år, vi har tivoli. Og det er første år, vi har så meget tivoli med, som vi har nu. Ja, det er jo ret fantastisk, fordi det er jo sådan nogle gamle, klassiske tivoli-ting. Det er jo det, vi går meget op i, at det skal være gamle og veteran. Det er det, vi synes er bedst ved det. Men hvad er ellers hovedformålet med at holde sådan et stumpemarked? Hovedformålet er, at folk kommer og får en hyggelig og sjov dag. Og vi får sådan, ligesom den gode gammeldags markedsstemning med de gamle forlystelser, og det er gamle ting, vi har her. Det er det, vi går meget op i. Så det er sådan en rigtig form for krammermarked? Ja. Men stumpemarked, det lyder lidt af, at det er sådan en bildel, man kan købe primært. Det er det også, og det er fordi, der igen er færre og færre stumpemarkeder. Så derfor går vi også meget op i, at der er noget både for manden og for konen at komme og kigge på, og børnene. Og hvor mange stande har I cirka? Vi har 20. Det er, hvad vi har plads til. Så det er jo et forholdsvis lille marked. Godt kompakt her. Ja, det er det. Men vi kunne godt tænke at få flere, men vi er begrænset i at udvide desværre. Så vi må nøjes med den plads, vi har. Og nu er det jo første dag her i dag i lørdag, I kører med det. Hvor mange plejer der cirka at komme til sådan et marked her? Om vi ligger på omkring mellem 5.000 og 8.000 mennesker. Så det er faktisk ganske godt besøgt? Det er rigtig godt besøgt. Tror du, det kan have nogen indflydelse, at det bliver så varmt her i weekenden? Ja, helt klart. Altså vejret, det spiller jo rigtig meget ind, at vejret er, som det er. Og solen skinner. Er det så sådan på frivillig basis, du laver det? Altså er det bare noget, du siger, at det skal bare lige kunne løbe rundt? Ja, altså jeg gør ikke det her for pengene. Jeg gør det udelukkende, fordi jeg synes, det er sjovt, og det er hyggeligt, og det er en interesse. Og det er dig, der bor her og har grunden, hvor det ligger på? Sammen med min mor og far og min kæreste, ja. Så... Og hvordan fik I ideen til at lave sådan et marked? Jamen det startede for 11 år siden, hvor byen ville lave et lille loppemarked, og jeg har altid drømt om at tænke, at det kunne sgu da være meget sjovt at arrangere noget. Jeg synes, det kunne være sjovt at prøve at arrangere koncerter og sådan noget der, men det har jeg aldrig rigtig haft kapital til. Så tænkte jeg, så prøver vi at starte et krammermarked i stedet for. Og så var muligheden, at byen ville lave det, og så sagde jeg, det vil jeg gerne stå for. Så det vil sige, at det er et rent krammermarked? Der er ikke noget med øltelt og underholdning og sådan noget? Nej, desværre ikke. Vi har ikke rigtig plads, og vi har ikke rigtig noget aftenunderholdning her. Altså, vi har Soho Stråhøj, som kommer og spiller, og det er, hvad vi har. Så lidt live musik er der? Det skal der være. Der skal være lidt til at drikke kaffen ved og ølen. Og der er noget med, at I både har gratis parkering her og gratis kaffe, når man kommer? Ja, og gratis entré. Gamle dage havde vi også gratis tivoli, men det har vi ikke mere. Så det koster en lille smule at få lov at prøve de her klassiske forlystelser. De har også været dyrt indkøb, så vi bliver nødt til at have nogle flere og flere, og ja,
Det koster også holdet ved lige og generator. Er det sådan nogle forlystelser, du selv har investeret i? Ja, de er alle sammen mine. Fra Tivoli, der er nedlagt eller stoppet og sådan noget? Ja, der er stoppet, og nu skal de rydde op, og de vil have noget nyt, og så har jeg købt det. Det er da fantastisk, og vi håber, der kommer rigtig mange gæster. Det håber jeg også. Vi håber, der kommer rigtig mange. I løbet af lørdagen og også søndagen valfartede mange mennesker til stumpemarkedet. Så det blev igen velbesøgt, og der var travlhed på parkeringspladsen. Der mødte vi Diana Larsen, som både var førstehjælper og nu også samtidig havde fået chancen som p-vagt. Og vi er førstehjælpen herude, så der skal være sikkerhed jo. Og så har, i år har vi tilbudt dem, at vi kan tage parkeringsvagten her. Så det styrer vi også. Så det er både førstehjælp og parkeringsvagt, du står for? Ja. Og er der her sådan en lørdag formiddag, hvor mange ankommer? Har der været noget trafikkaos i løbet af dagen? Nej, det har ikke været så voldsomt. Vi har kun sådan lige mængde det mine, altså. Og som du kan se, hvis du går lige en tur og kigger, så er der masser af biler her. Og det er jo dejligt, selvom solen skinner og hvad nu det hedder. Men hvis der er regnvejr, så er der slet ikke kommet nogen. Så det er jo super godt. Men det er jo nemt at have med at gøre, for I skal jo ikke opkræve nogen billet eller parkeringsafgift. Nej, det er heldigvis gratis. Så det skal vi ikke, så det er nemt at finde folk i, men der er alligevel nogen, der ikke kan skiltene, der er handicap og sådan nogle ting. De kører jo ned og holder bagved, og dem, der ikke er handicappede, de kører på handicapparkeringen. Så må vi jo bare lige have fat i dem og sige, I kom forkert, har I ikke set skilte. Er det første år, du er her, eller har du været med tidligere år? Vi har været med førstehjælpen i, jeg tror det er 5 år, vi har været med på førstehjælpen, og vi så har været inde på pladsen ligge. Det er første år i år, vi har fået parkeringsvagten med ind i det. Er der så nogle gange nogen, der bliver dårlige eller kommer til skade eller noget? Ja, vi har haft det sådan gennemsnittet hver, der også været en i dag, men gennemsnittet hver gang vi har været her. Så det er heldigvis stille og roligt? Ja, så det har været gode dage for os, hvor vi skal lave noget. Der er jo en chance for sådan, når det er så godt vejr, at der kan være nogen, der får hedeslag måske? Det er der også, men så skal de bare komme til os. Jeg har sådan en god shot med salt og sukker og vand, så får de sådan en liter, de skal drikke, og så bliver de friske igen. Det lyder godt. Du skal have god arbejdsløst. Ja, tak skal du have. Lommelev, Stumpe og Krammermarkedet har faktisk været afholdt 2 gange hen over sommeren. Og til Halloween åbner man igen op for forlystelserne og laver uhyggelig stemning. Vi slutter af med billeder fra Maribo Torv, hvor der forleden igen var motorcykeltræf. Det har der været flere gange hen over sommeren, og det tiltrækker mange mennesker. Og dermed slutter vi til VM-nyt. Vi fortsætter udsendelsen. Nu skal vi besøge Nykøbing Falster-revyen og tale med skuespiller Christine Yde. Jeg er kommet op på Nykøbing Teater, og jeg sidder her med skuespiller Christine Yde. Og tak fordi du har tid til lige at snakke med TVM. Jamen tak fordi du ville komme. Ja. Vi skal jo høre om din karriere, om din vej fra barn og så til nu at stå på en revyscene og skal være sjov. Fordi det er jo altså ikke det, du har brugt mest af dit voksne liv på. Nej. Det er blevet til nogle enkelte forestillinger. Men ellers, det er første gang, jeg laver revy. Så på den måde, hvor det er 100% bare rigtig gerne skulle være sjovt, det er jo inden for musicalverdenen, du har gjort dig mest. Ja, det er i hvert fald det jeg er uddannet til. Jeg er uddannet på Musicalakademiet i Fredericia, den danske scenekunstskole. Og det blev jeg i 2008, tror jeg, og så har jeg lavet lidt forskelligt af musicals og lavet noget dramatik og noget komik og lidt forskellige forestillinger, heldigvis. Jeg har fået lov til at lave noget forskelligt, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Og det er faktisk ved at være nogle år siden, jeg sådan rigtig har lavet sådan en klassisk musical. Så det håber jeg da snart, at kommer til igen. Ja. Men det er faktisk ikke det, der sådan, har været mest af de sidste år. Men det kommer vi jo meget mere ind på her i løbet af den her lille samtale her. Mm-hmm. Men vi kan jo lige starte med lige at se et par klip med dig på scenen her på Nykøbing Teater ved Nykøbing Falster Revyen. Ja. Okay,
okay, men det er så bare det, så. Nej, jeg skal lige høre dig en ting. Havde din mor brystimplantater? To help me cope with anything. Jeg fik en daddy, som var her i byen. En skabel skøn. Jamen her fik vi jo lige præsenteret dig på scenen her i Nykøbing. Så nu ved vi ligesom, hvem du er, og lidt af det, du kan. Ja. Du kan jo meget. Og jeg tænker, hvor kommer det fra? Altså, vidste du allerede som barn, at du ville lave musicals og lave skuespil? Jamen, altså, ja og nej, tror jeg. Altså, der er ikke noget i min familie, der indikerede, at det var det, jeg skulle. Men mine forældre, de var frivillige på Vilhelmsborg Festspil, da jeg var barn. Jeg er fra Beder, lige syd for Aarhus, og der lå Vilhelmsborg, og de havde det her vidunderlige udendørs festspil, hvor de lavede kostymer og scene. Og så var jeg med derude og kigge, og jeg synes simpelthen, det var fantastisk. Altså, jeg så de der forestillinger så tit, som jeg kunne komme til det, og jeg kunne alle koreografier og alle sange, og sne mig ind der og fik lov til at kigge og komme alt for sent i seng. Men jeg synes, det var helt fantastisk. Men du spillede ikke selv med det? Nej, jeg spillede ikke selv. Nej. Jeg var lige billig. Nej, det gjorde jeg ikke. Men jeg kan godt huske, der var nogle år, hvor der var børn med, og jeg synes, det måtte bare være det vildeste. Jeg tror ikke, jeg har givet det større tanke, end jeg synes, det var fantastisk. Jeg tror ikke, jeg på det tidspunkt tænkte, at det var noget, man kunne leve af. Mm. Så startede jeg på danseuddannelse, da jeg var færdig med gymnasiet. Samtidig med, at jeg faktisk lavede nogle forestillinger med en trup, der hed Musical Syd, som var i Aarhusområdet, og som lavede forestillinger inde i Musikhuset i Aarhus. Og så kunne jeg mærke, da jeg gik på danseskolen der, at jeg stadigvæk manglede ord, og jeg manglede musik og sang, jeg ville gerne have det med. Og så søgte jeg ind på Musical Akademiet og kom ind der. Og så startede jeg der. Også stadigvæk, altså, det var jo en var vej at vælge. Ja, i Fredericia, ja. Og det var jo en vej at vælge, men jeg tror ikke, at jeg sådan tænkte, nu er det bare det, jeg skal, og jeg skal bare have store fede roller. Og så skal jeg det. Altså, det var virkelig bare, fordi det synes jeg var sjovt. Og det var efter, at du havde taget gymnasiet og var blevet student? Ja, og havde været et år på danseskolen. Jeg startede først en danseuddannelse i Aarhus på det, der hed Dansestudiet. Og så var jeg sgu så heldig at få gang i den med det samme. Ja. Og så, ja, bare det at blive optaget på akademiet, det var jo ikke sådan bare lige noget, nej, man bliver. Nej, det synes jeg da også var helt fantastisk. Er det både, man skal kunne danse og synge, altså til sådan en optagelsesprøve? Ja, det er både tekst og sang og dans, du er igennem til sådan en optagelsesprøve der. Så du havde flere for det, må du have haft? Det var der nogen, der synes, jeg havde i hvert fald, ja. Og der er sikkert mange ting også med, hvad man skal passe ind i en konstellation, og hvordan det nu er. Jeg var i hvert fald heldig at komme ind, og var så også enormt heldig, at jeg så fik noget at lave med. Hvor lang tid tager sådan en uddannelse? 3 år. Ja. Ja, det tog 3 år. Og da du så var færdig, så var der straks nogle roller til dig inden for musikken? Jamen, det var der faktisk. Jeg var på mit andet år, faktisk allerede blev jeg ringet op af nogle mennesker fra et teater i Schweiz, der manglede en dansk pige til en forestilling dernede. Så jeg var faktisk til en optagelsesprøve på mit andet år, hvor jeg blev fløjet ned og var til ind og spise træretters menu med kæmpe udsigt ud over bjergene. Og så var jeg lige ind og synge 2 sange og sige en monolog på tysk. Og så gik vi ind og spiste dessert, og så fik jeg et håndtryk. Ja. Og det er altså ikke sådan, det foregår normalt, vil jeg sige. Det var lidt anderledes, og det synes jeg. Det var en rolle, som både foregik på tysk. Ja, den foregik på tysk. Og så skulle du synge på engelsk. Og så skulle jeg synge på engelsk, ja. Hvor langt tilbage i tiden er vi der? Det var i 2008. Det var, jeg gik i gang 3 dage efter, jeg blev færdig på skolen. Fløj derned, og så gik vi i gang med prøver. Og hvor lang tid var du så der? Der var jeg i 2,5 måneder, tror jeg. Ja. Men det var ikke noget, du havde lyst til at blive i Schweiz. Du ville tilbage til Danmark. Jamen, jeg havde jobs resten af sæsonen. Så jeg skulle tilbage til Danmark og startede en forestilling på Det Kongelige Teater, da jeg kom hjem. Ja. Og havde noget forskelligt. Så jeg havde heldigvis nogle forestillinger. Og der har du været lige i starten af 20'erne, tænker jeg. Ja, hvad har jeg været? 25 eller sådan noget. Jeg har været midten af 20'erne der.
Ja. Og var så derinde og lavede en forestilling, der hed Mirakel, for eksempel, der ligger program. Ja, du har lige taget programmer med, så vi kan se nogle af de mange forestillinger, du har været med i. Ja. Og fortsatte så derefter på Fredericia Teater, og lavede Sound of Music der, og spillede storesøsteren Liesel. Og det kan jeg huske, det var en drøm at spille den. Det var sådan en film, jeg havde set, fra jeg var helt lille. Og dansede rundt i det der pavillon og sådan noget. Så det var meget skønt. Du var aldrig i tvivl om dine evner til at kunne have sådan store roller? Jo, jeg er altid i tvivl. Jeg er altid i tvivl, men jeg tror aldrig, jeg har... jeg tror, nogle gange er det jo rigtig fint at være i tvivl, fordi jeg tror, det har været det, der har været med til at holde mig i gang. Det er det, der altid har været med til, at jeg tænker, det kan altid blive lidt bedre. Mm. Så jeg skal øve mig noget mere. Jeg skal huske at øve mig. Nu har jeg fået nogle børn, så nu har jeg ikke tid til at øve mig, så nu må det være som det her nogle gange. Og så kommer der heldigvis også noget, der er ret så vidunderligt i forhold til, når man øver det alt for meget. Mm. Er der noget dejlig umiddelbarhed og noget tilstedeværelse, der er anderledes nu. Men i hvert fald det der med, at hele tiden synes, at det kan blive bedre. Og der kan godt graves lidt mere. Det er i hvert fald med til, at man ikke... Det er nok en god tilgang til det. Det tror jeg, fordi at det der med at læne sig tilbage og tænke, fedt, nu har jeg fået den her rolle, så kan jeg nok også spille den næste, det har jeg aldrig tænkt. Altså det har været meget sådan, for en fantastisk udfordring, jeg har fået her. Okay, det gik fint. Nå, så hvad skal vi så? Men der har hele tiden været nye tilbud, så du har ikke stået lige pludselig sagt, nu har jeg ikke noget at lave. Nej, det har faktisk været så heldig ikke og har prøvet. Men på et tidspunkt, så flyttede du fra Aarhus til København? Eller var det allerede? Ja, det gjorde jeg allerede, da jeg var færdig. Altså, da jeg boede i Aarhus, og så flyttede jeg til Fredericia, da jeg begyndte på skolen der. Mm. Og så flyttede jeg jo lige nogle måneder til Schweiz, men så flyttede jeg direkte til København. Ja. Og har så boet der lige siden. Og det er også det, du har haft de fleste roller? Ja, det er det. Så har jeg jo haft nogle roller på Fredericia Teater, været nogle år der. Som jeg også har været rigtig glad for, hvor vi blandt andet lavede Den Lille Havfrue, eller vi lavede Shubidua, og faktisk en vidunderlig forestilling, der hedder Young Frankenstein, som nok ikke så mange kender. Ja, lige præcis. Men som også var en skide sjov forestilling at lave. Og en skide sjov forestilling at se på. Mm. Ja. Men du har fået lov til at lave mange af de her store, altså Mamma Mia og Prinsen af Egypten og Shubidua the Musical og Den Lille Havfrue. Og du har også nogle derovre, kan jeg se, ikke? Altså, ja, det er jo lidt noget andet faktisk. Der ligger også We Will Rock You, som var første gang, jeg sådan prøvede kræfter med den type musik. Mm. Det, jeg kan sige, Mamma Mia er jo lidt mere i en poppet verden, og det her Shubidua også, og sådan noget. Men sådan noget klassisk Disney og sådan noget. Men det der med at skulle synge sådan en helt rockforestilling, det... Var det Queen? Det var det musikken, Queen, det er nemlig Queen musik, ja. Ja. Og det var bare pishamrende fedt, altså. Og jeg tror heller ikke, altså jeg tror ikke, jeg ved ikke om alle ville have budt på, at det var mig, der skulle spille det her. men så havde jeg en fantastisk coach og sanglærer, som faktisk også var min sanglærer på skolen, som hedder Søren Møller, og som var rektor for både akademiet, da jeg gik der, og så senere teaterdirektør for Fredericia Teater. Og nu er han på Gasværket. Men han... Vi kørte det lige igennem, og så... Så din stemme kunne sagtens bære og synge rock? Det, jeg gjorde det i hvert fald. Mm. Altså, og hvad folk synes om det, det ved jeg ikke, men jeg gjorde det i hvert fald, og det var pissefedt. Altså, det var virkelig... Men du kan jo også ud fra anmeldelserne også vurdere, at det er i orden, det du har lavet, tænker jo, jeg. Jo, jeg læser ikke anmeldelser. Nå, nej. Jeg har ikke lært, hvor jeg skal putte det hen. Nej. Så det, det kan måske også være svært at skal håndtere det her. Det er jo tit sådan noget med, hvor man tænker, ej, hvor dejligt var det ros. Og hvis der så er en dårlig, så er det den, der printer sig hen over det hele. Ja. Ja. Og så arbejder vi jo for... Det kan jo ikke, vi kan jo ikke lave hele vores arbejde om for et menneskes mening. Vi har jo en proces med det. I den prøveperiode, vi har, og vi får snakket om det materiale, vi har foran os, og den tekst, vi har foran os, og hvordan vil vi gerne fortælle den her historie. Og det er jo ikke noget, man gør med sig selv, det er jo også noget, man gør med det hold, man er på. Så det er også noget med ikke at... Altså,
hvorfor skulle noget udefra på den måde ja. Være med til at genere det? Altså, det er noget, det, med at holde fokus på det. Ja. Indtil videre ja. I hvert fald, ja. Sideløbende med, at du er med i de her musicals, så har du jo også lagt stemme til Disney-film. Ja. Ja. Jeg lægger stemme til prinsesse Anna i Frost-filmene, som jeg fik, fordi jeg lavede Aladdin ved musical på Fredericia Teater på et tidspunkt. Blandt andet sammen med Marie Lucia, som lægger stemme til den anden prinsesse, Elsa. Og vi delte rollen som Jasmine. Og ud fra det blev vi tilbudt stemmeprøver på de her to prinsesser her. Ja. Ja. Og det er det to film, der er lavet? Eller? Der er lavet to film, ja. Og så har vi lavet en masse små kortere film, og blandt andet i forbindelse med jul og noget fødselsdag og sådan lidt forskellige ting, så vi lavede noget Lego. Og det er jo altså alle replikker, og det er alle sangene, du synger? Alle replikker og alle sange, ja. Det er det. Det må også være fantastisk at få sådan et job. Det var det også. Ja. Det var helt vildt. Og da vi gik i gang med det, der anede vi jo simpelthen ikke, hvad det skulle blive til. Og vi fik jo bare at vide, at vi havde fået det her, så kom vi ind og fik lov til at se filmen sådan helt hemmeligt. Nå, det var inden den overhovedet havde haft premiere eller noget. Ja, inden vi overhovedet var gået i gang, så får vi lov til at se, hvad er det egentlig, vi skal arbejde med. Og så går du ellers i gang. Du er jo aldrig sammen med de andre. Du er der jo altid alene inde i studiet, og så lægger du stemmer og til de replikker, du selv har, og synger de sange, du selv har. Så kommer de andre ind på andre tidspunkter og gør det så. Så du står ikke over for dine medspillere og spiller. Sideløbende med alt det her, så får du en mand, og siden også børn. Ja. Hvordan har du tid til det? Jamen, det svinger lidt, hvor meget tid der jo egentlig er. Lige nu, der har jeg prøver på Folketeatret i København, og så spiller jeg her om aftenen. Så lige nu har jeg formiddagen hjemme. Det er 14 dage, og så kigger man på hinanden derhjemme og siger, okay, det er 14 dage, det er sådan her, det er. Lige nu, men det kan så lade sig gøre at lave de her to forestillinger. Der er også perioder, hvor du så har fri helt. Ja, lige præcis. Og min mand er også skuespiller, og så nogle gange så er det ham, der er væk. Og sådan noget. Så det er noget meget bytte købmand, og det, man skal lige have institutionerne til at forstå, at Marlon og Louis' forældre, de arbejder på nogle andre tidspunkter. Men det må være svært at hente og bringe og så videre. Ja, det er også har I hjælp fra bedsteforældre eller venner? Så har vi noget hjælp fra noget familie, som er uundværligt i sådan en situation. Så har de været med. Altså, nu har vi en lille dreng på et år, som har været med mig på turné i år. Og så sammen med mine forældre. Så har han været med, og så har jeg puttet ham ind i forskningen og gået i gang. Og så har han sovet forhåbentlig, og så har han været med rundt. Og jeg har jo her i løbet af sommeren jo også boet på Marielyst sommerhus. Ja, og så har vi jo holdt sommerferie hernede. Samtidig med, at du så har været inde og spille om aftenen. Ja, det er præcis. Ja. Og så har de så hygget i sommerhuset og sådan noget. Men det kræver selvfølgelig, at du har en ægtefælle og en partner, der også forstår det og også er med på lejen. Så det er jo også noget med at for at kigge hinanden i øjnene, hvad vil du gerne lave, og hvad kan lade sig gøre i den her konstellation? Før børn, der handlede det jo meget om, at hvad vil jeg gerne lave, og så gjorde man jo bare det. Og nu er der så mange andre ting, der spiller ind, og du har også noget, som jo er vigtigere end dit arbejde. Altså, det er jo vigtigere, at jeg får set mine børn, end det er, at jeg går på arbejde. Hvad siger de til det? Altså, er de helt forstået? Nu er de så små, så det er ikke fordi, de sådan, jeg tror ikke, de forstår helt hvad. Hvor gammel er et år? Et år og fire år. Og fire år, ja. Men så kommer der jo andre perioder, og så synes de, det er træls, man går. Og først, det er jo hårdt at skulle gå midt i maden, eller lige inden puttetid. Men altså, det er jo virkelig noget med at mærke efter. Jamen, hvor meget gider børnene? Hvor meget gider din mand? Hvor meget gider jeg selv i forhold til, hvad han vil? Og hvad kan vi klare som familie? Og så være indforstået med det. Og så nogle gange, så mærker man, okay, det var for meget. Nu skal vi lige skrue ned for det. Nu skal der måske siges nej til nogle ting. Hvis man er så heldig at have noget at lave. Men det vil også primært så i København, lige bortset fra Nykøbing Revue, hvor I så har vi er meget opgaver. Vi er også på turné. Jeg har været meget på Folketeatret, som jeg er meget, meget glad for. Og de laver meget turnéteater, så har været meget ude med dem.
Men så heldigvis, så, altså, så får de nogle andre oplevelser. Så har jeg noget, mine forældre i Jylland, og så kan vi være ved dem, når vi er derovre, og så er det måske en uge væk, hvor vi så kan holde ferie i Nordjylland, hvis det tidsmæssigt kan gå op. Og så længe de er så små, så kan vi tillade os at tage dem ud endnu, synes vi, at tage dem med. En uge ad gangen, så er man hjemme en uge ad gangen igen, så er man lidt ude igen. Ja. Så det er lidt forskelligt, og så får man set noget af Danmark. Jeg synes egentlig, det er ret hyggeligt. Nu er du så helt Nykøbing jo, så... Ja, og her har jeg aldrig været før, og så får vi jo set det. Hvad synes du om at være hernede? Åh, det er dejligt. Ja. Det er så simpelthen dejligt. Folk er simpelthen så altså, åbenhjertige og glade, og de mennesker, vi møder, er så glade og gode til at fortælle det også. Og det synes jeg også er en stor ting, det der med, at folk gerne vil vise deres glæde. Men den er også blevet modtaget godt revyen, jo, kan ja, man sige. Og det er jo, altså, det er jo virkelig, virkelig dejligt. Lad os lige se et klip til fra revyen, inden vi snakker lidt mere om dit kursskifte til at skal lave revy, som jo altså også drejer sig om, at skal være sjov. Ja, uha. Før tog vi tit til London, og Nis og hun blive i sengen hele dagen. Vi mødte et visit ind i skønne Paris, med champagne og silkelæn. Hende Kasper fik gang i sin hobby. Var han sjov, han var sexet og super sød. Han var nem at få godt fyret op i. Det var ligesom at booste en gød. Men så fik vi gas på el. Og så var det erotikken gød. Jeg giver ikke lige fra en varm og vild. Er et grisbud med svinekød. Endnu et klip her fra dette års revy, som jo altså efterhånden synger på de sidste omdrejninger. Det er her sidst i august. Hvornår er det helt præcis, I stopper? Den 20. Den 20. Er vi færdige. Ja. Så det har været hårdt, tænker jeg, for det er jo mange dage, I har spillet. Ja. Ja, det. Eller hvad? Hvor vi chefen, han står her i stedet. Han står og lytter. Han står og lytter i stedet. Ja, det synes jeg, det har været. Den kører jo i lang tid, men det, nu er det første gang, jeg prøver det. Så man kan sige, der virkelig har været, der har været mulighed for at få prøvet det af. Og det har jeg været ret taknemmelig for, at der har været tid til det. Sådan rent spillemæssigt, fordi der er jo virkelig noget erfaring at hente i forhold til det samspil, du har med publikum, når du laver revy. Og så har det altså heldigvis bare været skidesjovt fra starten af. Hvordan er det kommet i stand, at du skulle lave revy? Var der bud efter dig, eller var det noget, du selv opsøgte? Det var Miki, der ringede til mig og spurgte, om jeg kunne med, og jeg aner ikke, hvordan han har fået den idé. Men det gjorde han. Og så havde jeg det simpelthen bare sådan, det kunne jeg ikke sige nej til. Det bliver jeg nødt til at prøve. Jeg vil rigtig gerne prøve det. Og jeg synes, jeg har altid synes, det var, altså, det er en vild genre på en måde, fordi det, jeg synes, det er de modigste mennesker i verden, der laver meget revy. Og jeg synes simpelthen, der er måske mere respons fra publikum, end på traditionelle teaterforestillinger. Der er jo i hvert fald noget med, at du får jo virkelig at vide, lige med det samme, om det fungerer eller om det ikke fungerer. Altså, hvad vi jo helst have, at de griner. Mm. Og hvis de ikke griner, så kan man sige, hvorfor gør de ikke det? Skal vi ind og dirke noget rundt, eller fungerer teksten ikke, eller hvad er det, der ikke fungerer? Der er et kæmpe, kæmpe håndværk bag det, at få folk til at grine. Bag det at lave revy, bag det at stå der med de her karakterer, med balancen i, hvornår er det overspillet, hvornår er det underspillet, hvornår er det, altså det der med at ramme en balance, der har formatet, der har energien, der har karakteren, samtidig med, det har noget bund med, altså noget oprigtigt, så vi kan genkende de her figurer. Der er noget helt sådan, en musikalitet, du skal kunne ramme, og så skal du så, når du så har øvet alt det her, så kommer der et publikum, hvor du så skal, okay, nu griner de, eller nu kan jeg så gå videre, og nu griner de ikke så meget i dag, så kan jeg gå videre nu. Og hvordan er det? Kan der opstå nogle sjove situationer undervejs nu, hvor I er mere sikre i jeres roller og i teksten, hvor I måske kan bygge lidt videre, eller køre et eller andet sjovt pingpong med dem, du nu spiller sammen med, så publikum måske ikke fornemmer?
Jeg vil sige, nu er jeg jo stadigvæk ny, så det er ikke mig, der kaster mig ud i det helt store. Der hvor, altså vi har nogle steder i for eksempel det nummer, der hedder Ydmyghed, som jeg laver sammen med fantastiske Bente. Der er det lidt forskelligt, alt efter hvordan publikum reagerer undervejs. Der er nogle steder, der ikke er helt ens hver aften, og hvordan man så lige skal tage de der reaktioner ind. Fordi nogle gange er de helt vilde, og så nogle gange kan det være en anden reaktion, der kommer. Men lad os lige prøve at se et klip fra den her ydmyghed, som du nævner, ikke? Hvor du kommer ind som den unge, og Bente kommer ind som den ældre, og hvor du jo laver lidt sjov med hende, hvor hun jo så overrasker alle til sidst. Ja. Lad os lige se lidt. For det er bare så vigtigt, at man er lidt ydmyg. Lige meget, hvor talentfuld man så er. Og i virkeligheden er jeg drømme skeden. Og så selvom jeg kan danse sådan her. Hun har jo selv været sanger og danser og lavet alt muligt inden for shows og musicals og den slags. Og nu står hun og kigger ikke på mig. Ej, Bente! Du skulle da næsten lige have lov til at komme ind og se mit show lidt tættere på, hva? Ja, ja! Det er Bente. Hej. Hvor må det egentlig være sjovt for dig, Bente, at stå og se mig gøre alt det, du selv var så god til engang. Ja. Jamen, det var du, Bente. Ikke? Ej, hold op med det der, du var så god. Og det ved jeg, fordi mine bedsteforældre, de var inde og se dig, da de var helt unge. Og de synes simpelthen, du var så god. Hils og sig tak. Det skal jeg gøre, Bente. Men parker du hesten der, så fortsætter jeg. Og det var jo også her, da jeg forleden havde Bente i interview, der snakkede vi jo også om den her nummer her, Ydmyghed, som jo, hvor hun tog Kejler til sidst. Jo. Ja. Og nu er hun så også samtidig blevet nomineret som årets skuespiller, og det venter vi jo spændt på at se, om det bliver hende, som der vinder det her. Ja. Men dig skal vi jo lige lidt mere ind på omkring det med at skifte, ikke branche, men skifte lidt fra at være traditionel, eller ikke traditionel, men musical skuespiller, og så til at lave revy, hvor man skal være sjov. Var du bange, da du sagde ja til at skulle spille revy? Er jeg overhovedet sjov? Altså har jeg humor nok til, at jeg kan bære de her roller her? Ja, det var jeg. Men det er jo også noget af det, der gjorde, at jeg vidste, at jeg blev nødt til at sige ja. Mm. Fordi at det, jeg vidste, at det ville blive en kæmpe udfordring, og jeg var sikker på, at jeg kunne lære rigtig, rigtig meget af det. Både af nye ting, men også altså, som spiller i det hele taget. Og jeg synes heldigvis også, at jeg har lært en masse af det. Så det er kun blevet indfriet. De forventninger, jeg havde til det. Og har det stadigvæk sådan her, at jeg vil gerne blive bedre til det. Jeg vil gerne prøve det igen. Jeg vil gerne kunne lære nye ting. Der er masser af ting. Er det noget, man skal lære ved at have rollen og stå på scenen? Man kan ikke sådan komme på en decideret Der ligger jo i hvert fald... Ja, der er en revyskole her i Nykøbing, primært for helt unge, kan man sige. Ja. Men du har ikke været på noget sådan oplæring i at være sjov? Nej, det har jeg ikke. Nej, det har jeg ikke været. Min oplæring har simpelthen været det her hold, altså, som har været fuldstændig fantastiske, og som har været guidende uden nogensinde at være nedværdigende eller dikterende om, hvordan tingene skulle være. Rasmus Krogsgaard, som instruerer, og som Miki, som har revyen og som er kapelmester, har været enormt gode til at finde de ting, som glæder folk, og det folk gerne vil lave, og hvordan får vi det ind? Hvad kunne være fedt for den her person at lave? Hvad kunne være fedt for den her? Og hvorfor er det overhovedet, vi har valgt det her hold? Hvad er det, de kan, de her mennesker? Hvornår er det, de er fede? Så der er jo også en del, der er jo også en del sang med, som jeg, som jeg også. Hvor du sikkert er noget mere hjemme end måske nogle af de andre. Ja, det kan. Det kan man ikke vide, det er måske også derfor, du er blevet hyret ind, fordi at så er man sikker på, at der er i hvert fald en, der kan synge. Det kan da godt være. Det kan godt være. Ja. Ja. Så den måde, at jeg har virkelig været pakket ind i vat. Det er jo, der kan jeg jo 100% sige, det jeg ved og kan inden for revy, det er de her mennesker, der har lært mig det. Hvordan er din egen humor? Altså, hvad synes du selv er sjovt? Jamen, altså, vi er meget, meget, meget ironiske hjemme ved os, og det skal vi jo nok også passe på med en gang imellem. så det er jo sjovt det her med humor, fordi vi synes jo, vi har humor.
Jeg synes jo, jeg har humor, men det er jo ikke sikkert, at det er i alle smag. Så det er jo også en farlig ting. Altså, det er med sådan, jo, det der med, hvordan er man sjov på kommando? Altså, og synes folk overhovedet, at jeg så er sjov i det, så er der jo nogle ting, det synes jeg er sjov. Men det er jo slet ikke sikkert, at... Men det er jo også et spørgsmål. Er du resten af Nykøbing, synes det jo, altså... Det tror jeg egentlig... Det var først noget, man fik svar på, da man stod der, om det virkede. Men det er også teksterne, det ligesom afhænger af. Jo. Det er jo det, ja. Hvis det er i orden, så er man jo godt skridt på vejen. Det er jo lige det, og der synes jeg også, at vi har været heldige. Ja, det er jo nemlig det, og der er der jo så et stort stykke håndværk, som der har været nogle mennesker, der har været søde at guide mig i. Og så har jeg jo haft en intuition, som jeg har prøvet at bruge med den erfaring, jeg jo så har som skuespiller, og prøvet at gå ud fra den, og så har de guidet mig i en anden retning, hvis det var skævt, men ellers så det første bud må jo bare være fra, hvad du selv fornemmer. Og så sig fra, hvis man ikke selv synes, det er sjovt at stå med det. Har du selv haft indflydelse på de tekster, du har fået? Eller er de blevet tildelt dig? Jamen, de er blevet tildelt, men nu for eksempel sådan et nummer som Ydmyghed, det har været en idé, vi selv har brygget på, og som vi har bestilt tekst på, som et bud på tekst på, og så har vi selv sådan, hvad kunne der ske, og hvordan vil vi gerne have, at det skal ende, og hvad er det, vi gerne vil sige med det her nummer her, og så skal teksten så guides i den retning der. Så på den måde har vi selv været inde over det nummer for eksempel. Selve revygenren, er det noget, du selv har dyrket tidligere, altså ved at se forskellige revyer? Nej, det har det faktisk ikke. Jeg har set, det er jo det forkerte svar, men jeg har set cirkusrevyen nogle gange, fordi jeg har været inde og set kollegaer. Det har faktisk været det. Men du har aldrig været i Nykøbing og set Nykøbing-revyen? Det er lidt for langt væk fra men det har været i forbindelse med, at jeg har set kollegaer, hvis jeg har været inde og set det. Men så har jeg jo, altså synes, at det var en helt vild genre. Altså, jeg synes virkelig, det er et meget, meget svært håndværk. Og det, man må aldrig nogensinde undervurdere det. Og dem, der tror, det bare er en næse og en hat, og så ind med dig og noget mærkeligt kropsrå, de tager grueligt fejl. Skal du lave revy i fremtiden? Og det håber jeg da. Ja. Det håber jeg, der skal. Jeg vil gerne blive bedre til det. Men nu må vi se. Der er ikke nogen aktuelle planer, som du kan delagtiggøre? Nej, ikke hvad jeg kan delagtiggøre i hvert fald. Men du er allerede i gang med at øve på kommende forestillinger. Hvor var det henne? Det er på Folketeatret. Ja. Vi laver Sommer i Tirol derinde, hvor jeg er så heldig at spille Clara. Jamen, det er jo fantastisk. Der er jo bare gang i karrieren og lidt inden for det hele. Sådan noget som film, det er aldrig noget, du har gjort dig i? Det er jo i hvert fald ikke det, der er landet, kan man sige. Det vil jeg gerne. Det er jo en helt anden gren inden for mit fag. Og det er jo ikke noget, jeg har så meget erfaring med. Så det... Hvis der kommer et tilbud, så kan det være, du siger ja. Ja, det er jo det. Altså, det er jo... Ja, nu må vi se. Vi skal til at takke af nu. Ja. Det var godt, du kunne have tid til at tale med TVN. Jamen, det var dejligt. Og vi fik jo dejlig ro her i jeres kunstnerfoyer hernede under scenen. Og det var ikke så lang tid, før du skal op og spille igen. Nej. Så du må have knæk og bræk med de kommende forestillinger her i Nykøbing, og også fremtidige andre forestillinger, du skal spille. Tak skal du have. Tak skal du have. Tak. Og dermed er der gået en time, og udsendelsen er slut. Du kan genfinde den på vores YouTube-kanal, og så er vi tilbage igen onsdag aften kl. 22 med ugens anden udsendelse. Tak for nu, og på gensyn.